er virkelig nybegynder, hende der står derinde. Hende den bageste af dem. Det er så synd et eller andet sted, ikke? Fordi... Thank you.
der er mest dyr i den hele tiden.
Nu er det, hvad vi ser. Er det den der? Det er en af dem der får færdigt. Så, thank you.
Jeg kan ikke.